Nå. Jeg kan faktisk lige tage den op. Jeg kan faktisk lige tage den op i hånden her. Velkommen til, mine damer og herrer, til ugens reward video. I tænker sikkert, Matt, hvor har du gjort af din flotte mikrofonstativ, og hvorfor er det, vi går til håndhold? Er det, fordi du savner at være med på Relevant Podcast? En smule ja, men det er også fordi, at jeg skulle til at starte med stream, som den her video forresten bliver optaget på for endnu en gang. Så shoutout til min chat for at være med igen og være nogle trolls i ved siden af mig her. Velkommen til Collapse. Another banging collab. Ja tak. Men da jeg startede stream, der valgte min mikrofon, som man lige har faldet af min stativ, så... It could have been killed. Er en meget god start. Apropos god start, så har vi fået en god start på 2022, både Twitch-mæssigt og... YouTube-mæssigt, og jeg vil sætte pris på, hvis det fortsætter. Så hvis du er ny ind på kanalen og ikke har subscribet nu, jeg ved godt, du kan lide mit content. Men fanden kan ikke lide mit content, chat? Er det jer, der skriver, ikke kan lide mit content? I får pamperne. Hvis det er, du godt kan lide mit content, så må du jo meget gerne trykke på en rød knap. Det er også totalt gratis, og der er over 50%, der ser min YouTube-video at the moment, der simpelthen ikke er subscribet. Så hvis du ikke er subscribet nu, subscribe. Ja tak. Med det sagt, så sidder vi... Jeg har faktisk fået et stativ, og det er en Wii. Vi simpelthen bruger i dag, så... Og nej, videoen er ikke sponsoreret af Wii. Lad os springe ind til det. Vi har jo vores Food Champs World, som jeg åbenbart allerede har claimet. Og vi fik jo rang 4. Fordi EA, de jo lige følte for, at vi skulle have... EA, de følte simpelthen lige før, jeg skulle møde Annie midt i sidste kamp om at få rang 3. Så det har vi simpelthen ikke fået. Så er det. Jeg er trash. Og det er også færdigt at være trash. Der er nogen, der skal være det. Rang 4 her. Se præmier. Lad os nu lige se, hvad vi har fået. Vi har fået 1-3 spillere, hvad der går godt med. Fået 100k pakke. 125k pakke, 1 tips to pakke og så 50k. Samtidig med det, så streamer jeg, og klokken 7 her mandag er der rygter om, der kommer lidt content ud, måske nogle upgrade packs og lidt hvert. Så det kan også være, at det kommer med i roll videoen. Nu ser vi selvfølgelig. Klokken den er faktisk 6:45, så vi har jo faktisk lidt travlt, og igen så skal jeg prøve den ugenlige basis, hvor jeg skal lede efter team, eller, ja, team of the week. Det er jo det EA har lyst til at gemme sig allermest fra og vise mig et team of the week. Hvor fanden det så end er, det ved jeg ikke. Jo. Ja tak, jeg har fandt team of the week. Ja tak, vi har simpelthen Kanté, som jeg rigtig gerne vil have i rød. Vi har en Kasper Michael, vi vil også gerne have i rød. En dansker, vi vil gerne have. En Phil Foden er kommet. Og ellers så er Team of the Week faktisk blevet en af de mest irrelevante ting, der er i FIFA i år. Så det er jo meget lækkert i. Nå, vi skal bare i gang. Vi skal simpelthen ind i Player Picks her. Vi tager den håndholdte i dag, og så satser vi på, at det kan bringe en smule luck. Og med det sagt, chat, er vi ready? Hvorfor er der en der? Du kan ikke skrive Kasper Michael-sangen, fordi så ender det med, at jeg synger den. Nej, vi holder os fra det, fordi vi er family friendly her i chat. Vi er family friendly. Fysik! Første player pick, hvad vi vil gerne have. Vi vil gerne have en Kanté. Jeg har været god med player picks i år, når det gælder Arsenal spillere. Alt andet har jeg ikke været så god med. Nå, lad os se hvad vi får. Vi får simpelthen Renato Sanchez. Ja, GG. Sanchez for Tottenham. Ja tak. Okay chat, I vil gerne se mit fødder igen. Det er fair nok. Værsgo. I har mit fødder her. Men har jeg noget under mit fod? Nå, det er en sort ting. Her er mit fødder. Sanchez for Tottenham. Jeg bliver nok lidt nødt til at tage ham. Jared Bowen. Shout out Jared Bowen for West End projektet. Link ned på skrivelsen til sengkanalen, hvor vi uploader fodbold med jer. Ja, tak. I know you're on my mind. Come alive. Rest of my life. Looking for... Fly me away. You're my holiday. Holiday! Good time. Sunshine. Okay, sådan der, næste player pick, ja tak. Lad os se hvad får vi får. Aspas, okay chat, så er der sgu foder igen, man. Woohoo! Indtil næste, hvad er det, vi plejer at sige, chat? Hvad er det, vi plejer at sige? Det er tre gang er lykkens gang, og det er derfor, at vi simpelthen får. Ja, det er en ommer, EA. Det er en ommer. Vi har jo det gode standardhold. Jeg ligner virkelig en, der ikke gider op til videoer. Lad os lige se lidt engageret. Vi har jo fået Vinicius på holdet. Fuldstændig sindssygt Champions League kort. Han scorede et vanvittigt mål for mig i den her VL, som jeg håber lige, jeg kan finde et klip med, så kommer det her i hvert fald. Bro. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paella. Voy a la playa, había subido la marea. Men ellers så har vi jo faktisk brandvarmt hold. Vi har fået Cantona op på toppen. Han bomber basset, 29 kampe, 32 mål. Det ser lækkert ud. Nettes skal måske til at udskiftes. Guendouzi varm. Nkunku skal måske også til at udskiftes. Men han har været loyal for klubben. Kan også være, man lige skal give ham en kontraktforlængelse. Sådan der. Så har vi ham lige lidt flere kampe. Udover det. Standard forsvar. Stille og roligt. Men det sagt. Pukau Saka endelig for sit dynamic pick. Det er han ikke sidste uge. Så tak for det, I. Vi springer videre til packsen her. Vi satser på, at der kommer noget lækker klokken 7. Skal vi ikke bare satse på det? Det tænker jeg nok.
Eller tænkte jeg nok, vi skal. Så, vi har en masse 5K-pakker, som vi jo starter med, chat. Ja, vi har jo tre pakker. En 100K-pakke, en 125K-pakke og en Team of the Week-pakke. Kan Matt formå... Kan jeg ikke lige høre en bare lidt bedre sang? 100K-pakke. Vi kan lige lave lidt moonwalk imens. 100K-pakke, mens vi laver moonwalk. Og YouTube, de fatter bare ikke en skid, der kører bare non-copyright, faded. I'm faded. Walk out! Thomas Müller, mine damer her. Lewandowski. Thomas Müller, han er også en ganske udmærket spiller. Slet ikke det. Han er lort. Står Michael Jackson. Jeg gider ikke høre på ham. Alt for hype over Müller. Jamen, det er jo fu... Oh my... Nej. Thomas Müller, mine damer her. Ja, tak. Sådan. Thomas Müller. Kan vi ramme 150 likes for det? Det vil være fuldstændig sindssygt for Thomas Müller. Er jo en rigtig god center midt. Ganske fin shooting. Rigtig fin aflevering. Og så fylder han jo meget derinde. Med det sagt, så har vi også fået Rea Martes. Super god til at tage touchen, lige når man laver sideskift til ham og så videre. Müller, lad os lige snakke lidt om Müller her. Müller han... Jeg vil godt lige bruge 20 sekunder med. Ja, videre. Vi kviksælger simpelthen resten her. Og så er vi altså videre til en 5K-pakke. Ah, chat. Fordi at vi skal lige have nogle reklamer i videoen. 125K-pakke vil være din ven. Bose, gider du godt? Nå, okay, I kan ikke se det fra Mikam alligevel. Men Bose, han var tennisbolden, der kom frem ved siden af Mikam. Det er ikke færdigt, der er Bose. 125K-pak, lad os springe ind i det. Åh, oh, giv mig nu noget godt. Walkout! De er taget. Jeg har simpelthen fået de to kedeligste flag, man kan få ved walkout. Den mest kaotiske walkout, jamen det er da også den hårdeste. Jeg er helt udmattet, jeg er helt færdig. Hvad fuck kan man på de tille på det her? 91 dribling. Fuldstændig vanvittigt. Nå, hvad er der ellers i pakken her? Müller ikke! Nej! Men der er 2 minutter til klokken! Der er 2 minutter til klokken, der er 7! Vi skal have åbnet! Lad os se, hvad vi får, chat! Team of the Week pakke! Vi springer ind til det sidste pakke i... Nej, ikke sidste pakke i den video. Vi kommer nok til at lave et eller andet. Jeg bliver nødt til at tilføje noget andet, ellers så... Den her video... Det er en chaos roll video, det her. Vi får... Spanien! Pau Torres! Yay! Ja... Åh! Ah, chat! Er der et opinion-klip her, hva? Ja, vi kører ikke opinion-clips længere, men nu nok starter! Anyways, det var simpelthen rewardsene. Nu bliver klokken 7 lige om lidt. Og så venter vi jo spændt på at se, om der skulle komme noget andet. Jeg har simpelthen formået at lave min egen icon-pack. Er I ikke stolte, chat? Er I ikke stolte, eller hvad? Jeez! Laver sin egen SPC's. Hvad så? Den her kommentar. Vi laver icon-rullet. Fordi ja, vi kan lige så godt få 130 min sag med dygtig. Ja tak, og jeg har brugt 130k i alt op i hjørnet. Det er sgu ikke dumt. Nu bliver det jo rigtig spændende igen, hva? Rigtig spændende igen. Nå, lad os da bare starte ud. Jeg er begyndt at blive rutineret af det her. Vi gjorde det jo sidst. Så jeg burde simpelthen ikke glemme nogen. Tyskland venter vi selvfølgelig med. Men hvad, har jeg allerede misset nogen? Jeg føler allerede, jeg har misset et eller andet oplagt. Tjekkiet var den første. Det er altid... Oh my god. Jeg havde et hjertestop. Så skal vi jo selvfølgelig lige have tilføjet icons her. Jesus Christ. Det havde været den værste icon-roulette nogensinde. Nå, anyways. Ukraine Shevchenko. Nope. We move. Ungarn. Har vi selvfølgelig Puskas? Har vi heller ikke. Ellers der er noget Wales. Det gider jeg godt nok ikke. Jeg springer for hurtigt videre i det, men det er fint. Når det så er sagt Scotland, Dalglish. Nope. Sverige. Okay. Serbien. Og der er vildeste rigtigt. Rumænien. Boom. Rusland. Yashin, hva? God keeper og sådan noget. Okay. Hvad har vi her? M. Vi har noget Mexico. Det... jeg kan ikke magte det. Fuck, jeg synes, den tænkte langt til der. Jeg fik så meget nøje på. Nigeria. Og Kocha, hva? Okay. Irland. Rakim. The meme. The legend. Okay. Jo, der er det kraft. Er det ikke? Det gjorde jeg lidt for hurtigt, det der gjorde, ikke? Japan. Jeg kan mærke det. Kroatien, jeg gider det ikke. Danmark. Finland, nej, please. I kan godt mærke det til, at det virker at råbe. Cameroon. Et to, ha? Nå. Vi starter med det dårligste Tyskland.
Bulgarien. Bulgarien, det er rigtigt. Gukor. Okay, chat. Okay, nu er det nu. Spanien. Nej, Tyskland. Vi tager Tyskland først. Okay, Spanien. Please, nej. Jeg kan ikke bruge Spanien til en skid. Okay, så har vi Italien. Igen, det skete også i sidste uge det her. Jeg fik et hjælp, for fuck's sake. Argentina, here we go. Er du Portugal nu? Er det Portugal, chat? Portugal. Jeg har sådan en feeling med det, Holland. Jeg har ikke nogen icons. Vi skulle huske, jeg har en fransk icon i Cantona. I forvejen, så den kommer frem lige med hvad. Portugal har jeg andet. Okay. Frankrig har jeg en, så det vi forberedt på. Brasilien, Frankrig eller Holland, chat. Hvad tager vi? Jeg har en dårlig feeling, chat. Jeg har en dårlig feeling. Det er de gode flag, det er det. Men jeg tror virkelig, det... Jeg tror... Min bare røv af alle spillere, jeg kan få.